ville have været i Tyskland. Nå. Vi har varit i Tyskland, va? Ja. Ja, har du sett vinklarna? Nu ser jag vad den, nu kommer jag bort den här borta. Det är där han... Så går du tættere på. Vad sa du? Kom nærmere. Ja. Hvor er det nu? Där. Det er lidt. Vink. Får jag ge med? Til at starte med, når du lægger apport, så skal du ikke gemme det. Nej. Gør det tydeligt for ham, hvor den er henne. Det jeg vil gøre med ham, det var, at når jeg gik ud, når han gør, som han gør her med apporten, jeg vil gå ud, så vil jeg gå hen. Ja. Så kommer han hen til den, og han kan se den, du kan se den, Ja. og så siger du lig til ham. Han skal først være 100% sikker på det. Og så har vi igen det her, ligesom siger, når de lægger sig ned, så vender de helt rundt. Og Det vill vi inte. nej, men Sia, hun er jo så dygtig, og jeg tænker, du gør det samme. I kommer ind fra den samme side af hver gang. Forstår du, hvad jeg mener? Når han skal have mad, så kommer du ind der, for du kan se med det samme, han lægger sig ned, så ligger han sig sådan her. Fordi han ved, nu kommer hun den vej. Hvorfor går du ikke den vej? Ja. Det är fan, du vet alltså det är mycket Hvorfor går du ikke modsat? Hvorfor går du ikke modsat bare en gang imellem? Og for at han skal blive rigtig glad ved de her porter. Film, når du tager kat, de der ruller, man putter i, de er svart. Man lägger film i det, vet de här små... Når man skal hen og aflevere dem. Ja, precis. Ja. Kinderägg. Ja. De nej, gula. de der svart, det er lidt bedre, for de passer her. Når du lægger en apport, sætter du gummibånd rundt om. Så sætter du den der svart herunder. Den til film, den sætter du herunder. Okej. Så går du ud, fylder den op med godis. Ja. Så lægger du den sådan. Ja. Så ser det helt normalt ud. Du kommer hen, dygtig. Så hælder du det ud af almindelig apport. Forstår du det? Så begynder han at lægge rak på, for nu får han ingen belønning af dig. Det er herfra. Ta någon som jobbar inom vården, medicinburkarna funkar också. Men der er mange heroppe, de bruger de her snustobakker, ja, det der DVD også. Men de ser sådan her ud, så det finder hun rigtig fint og hurtigt ud af. Fordi hvis du lægger det her i sådan noget græs som det her, så vil du ikke kunne se det svart nedenunder. Det vil hun ikke kunne. Den vil ikke se. Så den vil bare lægge sig ned på. Men brug det til at starte med. Så er dit tempo. Du går først i tempo derude. Hold ham. Du går med løs kobbel. En hund, som går med løs kobbel, den er usikker. Er det ret? Er det forkert? Men ved at du holder en lille smule igen, så er det ham, der skal fortælle dig. Kom om, det er den her vej, det er den her vej. Og du kan se med det samme, da jeg siger, hold og gå lidt langsommere. Så begynder han at fortælle, det er den her vej. Hans næse kommer længere ned. Ja, absolut. Det är helt fantastiskt. Og så tager vi lige de vinklerne. Ja, ja, men du vet det. Det der, Ja. det er jo helt hen i vejret. Nej, men jag tänkte att du skulle göra det lite smidigt för han där. Jeg har berettet dem om det dernede, men vinklerne, og dig også, vinklerne, når I kommer op til vinklen, ved at du kommer op til vinklen, og du gør sådan her. Sådan gør de ikke til tævling her i Sverige. Det ved jeg. Så hvorfor lærer ham det? Nej, jag vet inte hur jag tänkte. Det er en 90 graders vinkel. En 90 graders vinkel, det er altså sådan her hen. Det er en 90. Så kan du godt se, det der kurve der, den holder ikke. Nej. Det du skal gøre ved ham, når du skal lære ham vinklerne, det er, når du kommer ned til vinklen, kommer hen til vinklen, stander du, og sætter et ben den vej. Så stamper du. Så når du skal den anden vej, så er det selvfølgelig den der vej. Og så stamper du. Fordi så bliver færden stærkere herude, end den er her. Så trækker du hunden med ud i. Jag menar ju på det att man går fram, för annars markerar vi hunden om man trampar innan. På træningen skal det være, at de hundene, de må godt lade fan. Men hvis du går ud, og gør sådan her, så. Men når du så kommer på tævling, så er tævling mygge sværere, end når du træner. Så får du problemer. Så når du træner, gå ud. Gå ganske normalt hen til vinkel.
lidt dine fødder. Og så stamper du lidt den der vej ud af. Mm. Fordi så trækker du hunden med herud af. Det kan du gøre, men ikke den. Mm.